Alors, sur la première remarque, Den første bemærkning angår, moi je pense que je dis rationalisme morbide ser jeg en dødelig rationalisme, quand un élément når et element, devient un système. når et element bliver til et system. J'ai pris la précaution de dire, n'est-ce pas, que je ne faisais pas une critique de la rationalité. Ja, jeg har taget det her for lige præcis at understrege, at det handlede ikke, jeg lavede ikke en kritik af rationalitet. Mais l'idée du rationalisme, en quelque sorte, Men af selve ideen om rationalisme, c'est le suffixe, le isme, c'est quand ça devient un système. altså denne endelse, som udtrykker det, nemlig når det bliver til et system, når det bliver et isme, Système qui va évacuer toute une série d'autres particularités. ja, og det vil sige altså et system, som udelukker en lang række andre ting. Moi, j'avais eu cette idée justement en lisant Thomas Kuhn. Jeg fik denne idé, da jeg læste Thomas Kuhn Dans les structures de révolution scientifique, i son bogen, classique, den klassiske bog om de videnskabelige revolutioner, et où il montre comment, jusqu'au XVIIe siècle, hvor han viser, at indtil det 17. århundrede, il y a une équivalence entre la Chine et l'Europe, så er det lige præcis udviklingen i Kina og Europa er ekvivalent. avec le même type de découverte scientifique et technologique. Men lige præcis den samme teknologiske udvikling og samme videnskabelige opdagelser. Et comment, à partir du XVIIe, Og hvorledes efter det 17. århundrede, ce qu'il appelle la via recta de la raison, det han kalder fornuftens rette vej, cette voie droite, denne rette vej, qui fait que l'Europe som betyder, at Europa va laisser toute une série d'autres paramètres humains. vil efterlade en lang række andre, eller skubbe en lang række andre menneskelige parametre bort. Et ces paramètres que j'ai repris de Thomas Kuhn, le jeu, Og disse parametre, som jeg har på Thomas Kuhn, le rêve et l'imaginaire. lejen og drømmen og det imaginære, Et que cette via recta de la raison og denne fornuftens via recta, a allégé la marche. har på en eller anden måde gjort marchen lettere. Mais en même temps, il montre bien, il n'emploie pas le mot rationalisme morbide. Altså, Thomas Kuhn, han bruger ikke ordet morbid rationalisme, men han viser, Ça va devenir une obsession, la raison. hvordan fornuften bliver en obsession. Et moi, je pense qu'on peut en voir la source à partir du XVIIe siècle. Og jeg mener, man kan se kilden hertil i det 17. århundrede. Ça trouve une formalisation philosophique Det finder en filosofisk formalisering dans la philosophie des Lumières. i oplysningsfilosofien. Et puis, je dis bien, j'ai employé ce mot, ça se capillarise dans l'ensemble du corps social. Ikke? Og det breder sig så i det hele sociale krop. Mais on sait bien d'ailleurs que l'accentuation sur un paramètre En accentuering af én parameter, a ce côté pathologique. har denne patologiske side. Et que, à bien des égards, des grands schizophrènes, Og på mange sider så er de store skizofrene et bien sûr les grands paranoïaques, og de store paranoide, ont un rationalisme très fort. ikke? Altså de ligger virkelig under for en meget, meget C'est stærk d'une manière rationalisme. très rationnelle qu'ils vont analyser tel phénomène. Det er en meget sådan rationel måde, hvorpå de vil analysere dette og helt fænomen. Voilà, si je le dis d'une manière, à la manière de Marcuse, Hvis jeg siger det som, det kunne så være ligesom Marcuse, c'est cette unidimensionnalité i denne unidimensionalitet, qui devient morbide. som bliver Voilà, en quel sens, mais je précise, n'est-ce pas, que Men jeg præciserer, je ne veux pas faire une critique de la rationalité, at det drejer sig lige præcis ikke om at lave en kritik af rationalitet, mais ce que moi j'ai appelé cette raison sensible. Voilà, conjonction des deux choses. men lige præcis altså at prøve at forene noget, altså forene den med det, som jeg lige præcis har kaldt den følsomme fornuft. Alors, par rapport à la seconde remarque, Og i forhold til den anden bemærkning, vous induisez que je suis un rationaliste morbide. så insinuerer de, at jeg i grunden er en morbid rationalist.
Peut-être. Måske. Chacun a ses obsessions. Vi har jo lidt af hver af vores Et tvangsforhold. disons que je reste quand même, malheureusement, je reste assez cartésien, oui, c'est vrai. Og det er jo fuldstændig rigtigt, at på trods af alt, så forbliver det jo sådan rimelig kartesiansk. C'est ça que j'ai sucé avec le lait maternel. Det er det, jeg har fået ind med modermælken. Non, alors, trêve de plaisanterie. Nå, så stop med morsomhederne. C'est vrai que j'essaie d'analyser rationnellement ce qui n'est pas rationnel. Det er jo fuldstændig rigtigt, at jeg har forsøgt rationelt at analysere det, der ikke er rationelt. Mais en même temps, samtidig, ça je dis bien, c'est un problème personnel, on peut l'envisager d'une autre manière. Og det vil jeg sige helt ærligt indrømme, at det er jo et personligt problem, og man kan sikkert gå til det på en helt anden måde. Et moi j'ai des chercheurs, des étudiants, Jeg altså har hos mig i mit center er der forskere og qui ont studerende, d'autres méthodologies. som har helt andre metodologier. Peut-être parce qu'ils sont plus jeunes d'ailleurs. De gør det måske, fordi de simpelthen er yngre end mig. Moi je suis en fin de carrière maintenant, donc je reste sur mes manières de faire. Så jeg er jo noget dertil, hvor jeg vil være slutningen af min karriere, så jeg hviler ligesom på laurbær. Même dans ma manière rationnelle d'aborder le non-rationnel, selv på min rationelle måde at tage fat på det irrationelle på, disons qu'il y a tout de même, en fait, j'essaie de mettre en place dans le sens encore une fois weberien, une compréhension. Forsøger jeg alligevel at skabe plads til, altså i Webers forstand, så altså en forståelse. Comprehendere en latin, je prends tout. Comprehendere på latinsk, det er altomfattende. Même les éléments que l'on va considérer comme étant de peu d'importance. Og lige præcis, altså alle disse elementer, som man almindeligvis anser for at have meget ringe betydning. Je suis quand même celui qui en France a fait faire des thèses sur les web parties. Ja, ham der i Frankrig har fået lavet altså PhD'er eller teser på web parties, på sur l'astrologie, ça m'a coûté cher. På astrologien, hvad der har kostet mig dyrt. Et sur toute une série de syncrétismes religieux. Og på en lang række religiøse synkretismer. Donc, je n'évacue pas. Altså, jeg skubber ikke nogen til éléments que je considère comme ayant une raison spécifique. Det er alle sammen en lang række elementer, som jeg mener har en helt specifik grund til at være der, eller hvad så. Quand on regarde par exemple, når man for eksempel ser på telle ou telle pratique juvénile, den ene eller den anden, altså ungdomspraktik, ce que j'appelais moi ces tribus postmodernes, disse postmoderne stammer, dans leur pratique sexuelle, i deres seksuelle praktikker, dans la manière qu'ils ont de casser det måder, hvorpå ce qui est considéré comme étant sacré, det som bliver betragtet som helligt, dans le rapport au corps. I forholdet til kroppen. Eh bien, j'essaie de montrer que dans le fond, il y a une raison qui est propre à leur pratique. Og der forsøger jeg lige præcis altså at vise, at der i grunden er lige præcis en fornuft, der lige præcis hører til disse praktikker. Même si ce n'est pas, bien sûr, la raison instrumentale. Selvom det lige præcis ikke er en instrumentel fornuft. Cette Zweck-rationalität, raison qui va quelque part. Denne målrationalitet, der er et eller andet sted hen. Toute pratique, si je regarde cet exemple des pratiques juvéniles, jeg tror, der er i alle disse praktikker, hvis vi holder os til dette eksempler med ungdomspraktikker. Même dans leur attitude anomique, selv i deres anomiske attitude, il y a une raison interne. Så tror jeg, der er en intern raison, en intern begrundelse. J'ai proposé l'idée de ratio-vitalisme. Jeg foreslår, at man kunne tale om ratio-vitalisme. C'est-à-dire cette espèce encore de court-circuit. Denne form for kortslutning entre la raison mellem fornuften et la vitalité. Og vitaliteten. Voilà, donc là encore je demande votre indulgence. Og det igen der beder jeg om overbærenhed med det foreløbige.